come to my world. Won't you come on in? Some miracles, I guess, still happen now and then. Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne her udsendelse har jeg fået besøg af en penselsvinger. Hans navn det er René Fuglendorf, og han kommer fra Tæppestrup ved Skanderborg. Velkommen til, René. Tak for det. Og når jeg kalder dig penselsvinger, så er det egentlig fordi, det er noget, du selv kalder dig, frem for at bruge betegnelsen kunstmaler. Hvad er årsagen til, at du fandt på titlen penselsvinger? Kunstmaler, det er sådan en masse betegnelse efterhånden. Jeg synes, hvis man skal kalde sig kunstmaler, så skal man have arbejdet med tingene i mange år, og det er sådan lidt, det er lidt en provokation mod de mennesker, som har lavet 2 eller 4 billeder, og så kalder de sig kunstmaler. Det tager jo lang tid at blive god til at lave frikadeller, for eksempel. Man skal arbejde med tingene, man skal fordybe sig, og det tager lang tid, før man kan begynde. Det kan være, når jeg bliver 80, jeg begynder at kalde mig kunstmaler. Så kan det være, at jeg synes, at det har en vis værdighed at kalde sig kunstmaler. Du mener ikke, du er god nok til at kalde dig kunstmaler endnu? Det må, er det det, du mener med det? Altså? Nej. Du mener simpelthen, at der er en lang læretid på, og før man bliver kunstmaler? Det er lidt en provokation, at jeg kalder mig penselsvinger, fordi jeg synes, de mennesker, der kalder sig kunstmaler, som ikke rigtig kan noget kunst, eller hvad skal man sige, ikke har arbejdet med tingene, så skal man ikke kalde sig kunstmaler. Og hvis man så går ud på Google og søger penselsvinger, så er der kun én. Så man kan jo også sige, det er jo... Og du kommer jo også i dialog med folk. Når folk får mit visitkort, så får de det, så står de og kigger, så går der 30 sekunder, så griner de. Og du også får folk til at grine her i livet, så har man ikke været helt uundværlig. Ja, det er jo det. Det er jo altid en god ting at få folk til at grine lidt. Ja. Men du risikerer jo efter den her udsendelse, at der er de næste 1000 mennesker, der fremover kalder sig penselsvinger. Ja, hvis og de har gør, du taget patent på titlen? Nej, hvis de gør det på Google, så ligger jeg nummer 1 alligevel. Fordi det er, hvad jeg kalder mig så mange år, så... Hvis du følger, går i andres fodspor, så kommer du aldrig foran. Nej, det er rigtigt. Sig mig en ting, René. Det her med at blive penselsvinger, hvornår besluttede du dig for det? Jamen, det første billede, jeg lavede, det lavede jeg i 1981. Og så har jeg jo arbejdet med andre ting i mange år. Men så her, nok det sidste, siden år 2004, der er det ligesom 2 til 6 timer om dagen med det. Så i dag der er det at være penselsvinger en fuldtidsbeskæftigelse for dig? Det kan man godt sige. Det er en livsstil. Mine sanser står åbne altid. Når folk, der er tømmer, de kører forbi et hus, så kigger de på noget tømmerarbejde, som de selv har lavet. Jeg kigger hele tiden efter. Jeg registrerer hele tiden. Jeg kigger ikke på dig. Jeg kigger på dig, og så kigger jeg ud til sigeren op på samme tid. Ja. Det er både en berigelse og et helvede, men fordi man på en eller anden måde, så slapper man aldrig af, fordi man suger indtryk til sig hele tiden. Hvis du er digter eller musiker, så hører du lyde hele tiden. Så hører du nogle lyde alle andre, de kører, og hvis du arbejder med ord, så... altså, man kan jo sige, at jeg er en svamp, faktisk, der hele tiden suger tømmer. Det er selvfølgelig dejligt, men det gør jo også på et eller andet sted, du aldrig rigtig slapper af. Ja. Og når du kigger på andres eller dine egne billeder, så søger du efter fejl hele tiden. Du kan sådan set aldrig kigge på et billede og sige, nej, hvor er det pænt. Jo, det kan du godt, men du lærer hele tiden efter nogle fejl. Det er måske lidt som at være filmmand. Det er, at man kigger hele tiden efter de fejl, der er i kameraets placering, eller hvad der ellers er fejl i billedet, kompositionen. Ja. Den dag, du har lavet den bedste film, så skal du ikke lave flere. Og det er jo lidt ærgerligt, hvis man godt kan lide at lave film, godt kan lide at lave malerier, men man skal lave det sidste. Men man ved jo aldrig, hvornår man har lavet den bedste. Det er rigtigt. Det er klogt sagt. Det er meget, meget klogt sagt. Og det kan du også kun sige, fordi du selv arbejder med et eller andet kreativt, fordi at det bedste, når man maler eller laver musik, eller noget, nu har jeg ikke lavet det svært som musik, men når du maler, så står man og arbejder med farverne, og man prøver på at styre farverne. Men det er den dag, hvor farverne de får lov at bestemme, de bliver stærkest. Den dag, hvor du indser, at det er farverne, der laver det rigtige. Og du kan ikke styre dem. Det tror man kan, en stor kunstner, det tror man rigtigt, man kan stå og styre farven. Den går ikke. Den går ikke randvare. Har du vel også sådan, at egentlig dit næste maleri, det er det bedste? Ellers ville du ikke kunne fortsætte. Hvis du mener, du har lavet det bedste, så ud fra din egen filosofi, så burde du ikke lave flere.
Jamen, det er det, jeg siger. Jeg mener ikke, jeg har det. Så de bedste malerier, du laver, det er der, hvor du får noget kamp. Når du går ud og laver noget, som du mener, og du tror, du kan, og så lige pludselig, så får du hammeren. Det er der, det bliver spændende. Det er udfordringen. Det du kan lave, det er der ikke noget udfordring i at lave. Det er der, hvor du kommer ind og skal have nogle kampe. Men du kan stå og arbejde på et maleri i 100 timer, og så kan du bruge 8 minutter på et. Det bliver 10 gange værre. Netop fordi, at farven og det hele lige har fået lov at bestemme, hvor du ikke har taget styringen på det. Også hvis du laver et eller andet, jeg kan forestille mig, dem der er god til at lave mad. Jeg kan godt lave mad, men jeg er god til det, ved jeg ikke. Det er så lige den der, hvor du putter noget krydderi i, du ikke har gjort før. Så er det lige det, der giver det. Så længe man kører safe, så sker der ikke nogen udvikling. Hvad, René, nu har vi et maleri her for eksempel, ikke? Hvor får du inspirationen fra til at lave det her maleri for eksempel, eller et hvilket som helst andet maleri? Du siger før, du suger indtryk over alt. Er det sådan, at når du vågner op om morgenen, så har du et billede i hovedet, og så sætter du dig foran et tomt lærer, eller stiller dig foran en tomt lærer, og så begynder at fylde farve på? Jamen, hvor kommer inspirationen fra? Det kan man jo ikke sige. Men nu lige nøjagtigt med det billede der, det er jo faktisk, jeg har igennem sidste 5-6 år malet nogle billeder, jeg kalder masker. Og det er, ideen i dem er, at menneske, at nu ser vi og snakker sammen, så er man på en måde, og så snakker du med nogle andre mennesker, så er du på en anden måde, så vil jeg gerne prøve at skille det. Et menneske er mange forskellige slags mennesker. Og hvordan kommer det til udtryk igennem, for eksempel det her maleri, du kalder maske? Nu kan jeg ikke huske, hvad det her det ordet, men at du har en blå farve, så kan du se, at der er en farve inde bagved. På den måde, så viser det jo, at mennesket er mange forskellige slags. Og det giver nogle udtryk, og så synes jeg, det er spændende at arbejde med øjnene. Men nu kan du se på det øje derovre, det er jo fuldstændig forkert, så er der sådan en sårstreg, men det fungerer alligevel. Og det er jo det der, hvis du så går ind, nu skal det være så fint, og det skal være så nøjagtigt lige. Ja, men så forsvinder det. Det er livet, der er spændende, det er mange gange det, du ikke kender. Er det noget, du gør bevidst, når du går ind og laver et øje, der er lidt skævt? For eksempel det her øje, der jo har to sorte streger. Isaac kontra det andet øje, der jo selvfølgelig også er en lille smule større. Hvad, er det bevidst, at du går ind og gør det, eller kommer det tilfældigt? Ja, det er tilfældigt. Men mange gange så er det jo også kunsten bagefter. Og jeg kan jo godt se, at måske den går for langt op og så videre. Men det er jo så også det, der er kunst mange gange, og det er ikke malet helt ud, det der. Men det der billede, det fungerer. Og så skal man lade være med at sige, han er en stor kunstmand, nu skal jeg male øjet helt rundt lige, så det passer rigtigt. Det er jo også, hvis man ser det der toppen af poppen, lige pludselig, så kommer Peter A.G. og synger en sang på en helt anden måde. Så ligesom, at man hele tiden kan tilføje det noget. Men det er jo så det der med, det arbejder jeg på hver dag, det der, og de maskebilleder der. Jeg synes, det er spændende, ligesom, jeg kan godt lide, at et maleri, det kommer ud af rammen, så det bliver tredimensionelt. Og det er så det, jeg arbejder med, og nogle gange lykkes det, andre gange så lykkes det ikke. Du har også lidt med øjnene om, at man et eller andet sted skal føle, at øjnene kigger på dig. Ja. Hvis du har maleriet til at hænge i et rum, så skal øjnene faktisk følge dig. Hvordan gør man det? Det kan jeg ikke forklare, det er derfor, jeg har malet det. Når du maler, så er der jo mange forskellige typer malerier, du egentlig også kaster dig over. Du har været omkring mange forskellige genrer igennem årene. Ja. Her for 20 siden, der begyndte jeg at male med nogen, jeg kalder dem de gamle damer i GV. Det er rigtig, rigtig hyggeligt. Og der maler jeg maskerne hele tiden. Jeg har gjort de sidste 2 år, så siger de, nå, kan du kun male masker? Så har jeg sendt. Og det kunne jeg have gjort i dag op til dig. Jeg kunne komme med 5 forskellige slags billeder. Men så de ser jeg med det, så siger, hvad vil den mand med sin ting? Så de, der ligger mange billeder, før man kan lave sådan noget der. Og mange gange det der, den største kunst ved at være kreativ, det er jo også ved at tage imod det simple. Det simple, det er jo det, der giver udtrykken. Jo mere du arbejder på, at det skal være pænt, jo mere kvæler du, så pakker du billedet ind og kvæler udtrykket. Så det bliver simpelthen så pænt, så det ikke virker. Ja. Giver det noget mening? Ja, det giver mening, René. René, når du nu skal sælge sådan en maleri, er det svært altså at sælge malerier i dag? Der er et problem, når du maler i dag, det er, at der er mange kendisser, der er begyndt at male. Johnny Madsen, Peter Viskin, hvad her de alle sammen? Lennie Kessler.
Og så videre, og så videre, og så videre. Og så dem bliver du stillet op mod. Hvis så folk går på en udstilling, René Fugleloft, Johnny Madsen. Indtil videre er der flere, der kigger på Johnny Madsen, end på min. Ja, så det ved jeg ikke om, det ved jo. Og det skyldes selvfølgelig kendisfaktoren. Det er jo ikke ens betydende med, at Johnny Madsen, uden jeg kender hans malerier, er en bedre maler, end du er. Men det er kendisfaktoren. Man skal aldrig gøre så god i form af andre. Man skal gøre så god i form af sit arbejde. Og hvad er et godt maleri? Men det er jo de øjne, der kigger. Hvis man maler billeder, så siger du gang med dem til folk, kunne du tænke dig at se en billede? Jamen, jeg har ikke forstand på kunst. Jeg har ikke en skid med det, jeg gør. Det, der drejer sig om, det er, at du kigger på noget, om det virker for dig. Så er det ligegyldigt, om du har forstand på kunst. Men det er en klassiker, den der. Jeg har ikke forstand på kunst. Hvis du kan få et billede ind og hænge i dit hjem, som fungerer, og giver dig nogle oplevelser, og du kan kigge på det hver dag, og du kan få noget forskelligt ud af det hver dag, så er det kunst. Jeg har også samtidig sådan med billeder til folk, hvor de har fortalt mig, at de er rigtig, rigtig glade for det. Og det er ligesom... Det er ikke, man kan sige, det er det, der er meningen, men altså, hvis du får nogle børn, så vil du også gerne have, at de kommer ud i verden. Men det, der så kan være svært, når du møder andre mennesker, og du fortæller, at du maler. Sælger du noget? Der er ikke nogen, der spørger, er det dejligt at male, er det, får du nogle gode oplevelser ud af maler? Nej, sælger du noget? Er der penge i det? Så fortæller jeg folk, at jeg maler, og så spørger folk, så, hvad lever du så af? Jeg lever af mig. Kan man leve af at male? Det var egentlig det, der var udgangspunktet i spørgsmålet. Det kan man jo nok ikke helt, nej. Man plejer også at sige, at kunstværker bliver mest værd, når kunstneren er død og borte. Det er jo lige netop det, der er fordelen ved, hvis du for eksempel bliver kærester med en kunstmaler, eller bliver gift med en kunstmaler, så behøver du ikke at lave en livsforsikring. Fordi når man krasser af, så kan de begynde at sælge en billede for store priser. Men jeg ved ikke, om du kan følge lidt det der med, at folk, de er egentlig ikke interesseret i, om du kan lide at male, om du får noget at male. Nej, er der penge i det? Men det siger jo sig selv, René. Det siger jo sig selv, at grunden til, at du maler, det er jo fordi, du kan lide det formodentlig. Det er jo ikke, altså, det er jo ikke som, hvis man har et job i Føtex eller Brugsen, så kan man jo godt spørge selv, er det fordi, du er vild med at arbejde bag kassen i Føtex, eller er det fordi, du har brug for at tjene nogle penge. Hvis folk kaster sig over et kreativt erhverv, hvad enten det er at synge, eller det er at lave malerier, som du gør, jamen så er det jo fordi, de har en kreativ interesse, og det udspinder sig normalt i, at man har en hobby, som man godt kan lide. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Så det er vel indlysende, at du godt kan lide at male? Ja. Ellers ville du nok have valgt et job i Brugsen, eller et eller andet sted, ja. Hvis det handlede om bare at tjene penge. Så kan man selvfølgelig også sige. Men hvis man kan lære noget, som man selvfølgelig, det vigtigste er selvfølgelig, at man selv kan lide det. Og så hvis du kan lære noget, andre mennesker kan få noget fornøjelse ud af. Og det, jeg mener sådan fornøjelse af, det er, hvis du kigger på et billede hver dag, og du kan få noget forskelligt ud af hver gang. Et godt stykke musik kan man også blive ved med at høre. Og blive ved og blive ved, og blive ved med at høre noget nyt i. Det er jo ligesom lidt det, jeg ser som min, hvad skal man kalde det, kan man kalde det livsopgave. Mm. Det ved jeg ikke, om det er. Men det må vel også være svært. Når nu du maler af kærlighed, så må det vel også være svært at prissætte din parentes børn, når du skal ud og vise dem frem på en galleriudstilling, hvor de formodentlig også er sat til salg. Ja, man kan gøre det på mange måder. Du kan gøre det, at du tager en tommestok, og så siger du, at du vil have sådan og sådan per kvadratmeter. Men det er vel ikke det, det handler om, fordi man kan sige, du kan jo også have et maleri, som du var inde på tidligere, som du bruger 100 timer på, og det maleri er ikke nødvendigvis lige så godt som det maleri, du malede på 2,5. Nej, det er rigtigt. Men hvem er det, der vurderer, om det er et godt billede? Det er den, der kigger på det. Så hvad gør du, når du så skal finde ud af, hvad det skal koste? Jamen det har jeg sådan nogenlunde. Det er noget med størrelsen at gøre. Men det, der er svært, nu spørger du om det der med selvpriserne, det jeg synes, der er det sværeste ved det, det er også, at det er dig, der laver maleriet, og det er dig, der skal bedømme det. Du er både skaberen og senderen. Og det kan godt være svært en gang imellem. Men nu er jeg med i et fællesskab nede i Skanderborg, hvor vi maler sammen. Hvor vi er 6-7 stykker, der maler sammen. Og vi maler vidt forskelligt. Og det giver mig meget, fordi at så kan man snakke om tingene. Og ligesom det plejer jeg gerne at sige, hvis du har en fodbold, og du står og skyder ind i vejen, så er det sjovt at skyde hen til andre mennesker. Skyde hen til andre, der maler. Så får du andre vinkler på dit eget arbejde. Nu har du jo malet i mange år, René. Og hvad fik dig egentlig til at kaste ud? Fordi man kan sige,
at være penselsvinger er jo en beskæftigelse, hvor man ikke kan være sikret en fast indkomst, som hvis du havde et fast arbejde. Hvad var det, der gjorde, du tog skridtet til at kaste over og male på fuld tid? Jamen, jeg har haft nogle små forretninger før i tiden. Da jeg var 18 år og startede en lille forretning, og så fik jeg en og lidt større, og så fik jeg en og lidt større, og så stoppede jeg med det. Og så, det er nok svært at give en, hvad skal man sige, en fast forklaring på det. Det er jo noget, der brænder ind i en. Altså, det er jo ligegyldigt, hvor jeg er henne, så ser jeg jo ting i billeder. En af mine gode har du gjort det, siden du var barn? Undskyld, jeg afbryder dig. Altså se ting i billeder? Eller er det en erhvervssygdom, der er fulgt med at blive penselsvinger? Ja, det er det jo nok. Men et eller andet sted, selvom der ikke er nogen af vores familier, der har malet før, så et eller andet, jeg har så spekuleret meget på det. Og min mor sagde altid med strikketøj, da jeg var barn, om det har noget at gøre med, at det er noget med farver. Det siges, at tegnemæssigt, der er jeg nok ikke lige den bedste, men farver. Der er mange, der mener, at jeg er ikke så dårlig til at sætte farver sammen. Og så er de forskellige indtryk, hvis du får dem, og så kan få dem ind i farverne. Og de, når man skaber noget, også ligegyldigt hvor du kigger hen, så består alt jo af lys og skygge. Jeg ved ikke, om jeg svarer på spørgsmålet. Det gjorde du ikke, men det er interessant, det du siger. Skal vi prøve igen så? Nej, det er fint. Nå, okay. Ja. Men det er jo derfor, man er kreativ. Det er jo fordi, at du laver noget, du ikke kan gøre på andre måder. Og så skal du til at beskrive med ord. Kan du fortælle mig ord, hvorfor du maler? Mm. Lars Sugt, når han udgiver en plade, men se det, så vil de gerne have en forklaring på, hvad han mener med de her de numre. Så siger Lars Sugt, du kan høre pladen. Jamen, det er derfor, jeg har lavet det. Og så er der ikke mere at snakke om. Mm. Det er måske lidt hårdt lige at komme med på den måde. Men det var ikke det, der var spørgsmålet. Det, der egentlig var spørgsmålet, det var egentlig, om den her kreative side er noget, der har fulgt dig, siden du var barn, eller om det er noget, der er kommet til dig senere hen i livet. Det er nok noget, der er kommet til mig senere. Det er det nok, ja. Det er det nok, ja. Ja. Men jeg fandt jo, jeg har lavet et lille billede, da jeg gik på efterskole med sådan en sol, der går ned over mark, og så har jeg nok fundet ud af et eller andet sted, at jeg hører hjemme. Det er der, jeg skal være i. Det er den plads, der er bestemt for mig i livet. Der er vel også forskel på at være forretningsmand, som du har været, hvor du har startet forskellige små virksomheder op, ja. Og så være kunstmaler, hvis jeg tillader mig at kalde det ord, selvom du ikke lige har opnået det endnu, som du siger. Så er der jo en stor forskel på de to ting. Det vil sige, at du har jo på en eller anden måde haft den forretningsmæssige side af tingene, og nu har du så den kreative side at se tingene. Og det hjælper dig selvfølgelig også, når du kommer dertil, at du har lavet et mesterværk og skal have prissat det og det solgt. Altså for jeg var 18 år, og jeg har haft en lille forretning, og jeg har altid godt kunne lide usikkerheden. Altså jeg har også lavet nogle malerier engang, men jeg har nu lavet mange forskellige stilarter, men nu bliver det maskebillederne, jeg laver nu, og lamaer, og de bliver kørt ind. Så det er det, jeg vil arbejde med nu resten af mit liv. Og så bliver det kørt ind i måske nogle små plager, og måske på nogle andre former. Men det bliver de to ting, som jeg vil male hele tiden. Og så jeg kan godt lide det der med, at der er noget usikkerhed over det, man laver. Altså den dag, som sagt, jeg har lavet nogle billeder engang, men jeg har også taget fotografi og printet over på noget papir, og sat over på at lege ridset der med fingre, og folk fuldstændig vilde med det, og solgte en del af dem. Så giver jeg ikke mere. Så hvis det ikke er noget usikkerhed om, hvis man ikke, og det, sådan har det, så mener jeg også, når man er iværksætter eller forretning, eller nu giver jeg ikke forretning mere, eller jeg har en lille forretning, men det er det der med usikkerheden. Det kan jeg godt lide. Hvis der er noget, der bliver forsikret, så kan jeg ikke rigtig se noget formål med det. Men det må jo gå hen og blive rimelig sikkert, hvis du har besluttet dig for at lave maskebilleder og lamaer i resten af dit liv. Lad os nu forestille os, at du bliver 120, så er det altså ret mange år, du skal sidde og male det. Du mener, at jeg modsiger mig selv. Jamen, nu har jeg så lavet nogle maskebilleder, hvor jeg putter dem over på 12 gange 18. Og så klister jeg det på en anden plade og putter det ind bag ved pladen. Det er jo noget helt andet. Og det er jo det, jeg mener med, at det er det, der er ideen. Det er i hvert fald det, der er grundideen, men så må vi se, om jeg kan holde det. Ja. Så du mener, at du kan sagtens være kreativ inden for de her rammer. Er det vigtigt,
Altså, nu har han Picasso. Man ved med det samme, når man ser et Picasso, eller mindre det er noget af hans første i hvert fald, at det her, det er en Picasso, og på samme måde om nogle af de andre kunstnere. Er det vigtigt, at man vælger at sige, at det her, det skal være mit felt, det skal være det, der er mit kendemærke? Det der har været et problem for mig, det er for eksempel, før jeg siger, at folk tog min hjemmeside, så var der fra... Den ene yderlighed til den anden. Og det er der ikke mere. Så et eller andet sted, så skal du arbejde på, at folk med solbriller og lukker det ene øje, så skal du kunne se, at det er dig, der har lavet det. Og det er der så mange, der begynder at mene, at de maskebilleder, der jeg har lavet. Men det der er vigtigt, det er, så du det laver det. Det er din signatur, med andre ja, ord. Det er mange, hvad gjorde du, da du så valgte at sige, nu er det det her, jeg skal fokusere på? Du må have haft en del af de andre værker stående. Var det så vigtigt for dig at på en net forære dine værker ved ikke sælge dem, eller gjorde du det, du destruerede dem og sagde, jeg skal ikke forbindes med de værker længere? Jeg har omkring 300 lejere derhjemme, og jeg køber ikke lejere mere. Og de fleste af mine billeder, der man har malet på 1-35 gange. Så hvis du går og løfter et af mine billeder, så skal du have nogle gode muskler mange gange. Der skal mange gange 3 søm i vejen, før det kan. Så jeg har 300 lejere, og dem har jeg lovet mig selv. Det er dem, jeg bliver ved med at udvikle. Det vil sige, at et billede bliver faktisk aldrig færdigt. Så nogle gange så... Det ved jeg ikke, altså det... Men det er klart, at du må få færre lader efterhånden, som du sælger nogle af dem jo. Så du må jo gå ud og investere nogle nye på et eller andet tidspunkt. Det håber vi jo. Og når vi nu er inde på det her med, når du er færdig med dem, og du skal udstille dem, så har du jo nogle alternative måder at udstille på. Kan du ikke lige fortælle lidt om det? Jo. I sidste 6 år, der har jeg holdt en udstilling i påskedag og anden påskedag ude på min... hvor jeg bor i Tæftrup Skovvej nummer 10, 86 i Skanderborg. Der hænger jeg malerier op i træerne og graver dem ned i jorden. Så der kommer der mennesker fra hele Danmark for at se på den. Der har været nogen fra Norge og Sverige. Ligesom, for at du har, at når du går ind på en maleriudstilling, så skal man have den pæne jakke på, og man skal jo have pudset skoen og en lille blomst i. Hos dig skal de komme i træsko med andre ord. Du rykker nogle malerier ud af sit, hvad skal man sige, ud af sit normale miljø. På den måde så får du en helt anden baggrund. Malerierne, de får en helt anden, de præsenterer sig på en helt anden måde. Jeg har også her i år prøvet at udstille i noget, der hedder Byens Bazaar i Horsens. Jeg troede også, det var en god idé, men der blev solgt narse. Jeg kan også godt lide, at man prøver at rykke sine malerier ud af deres vante omgivelser. Men du lige, har... Undskyld. Ja, bare fortsæt. Og lige for tiden, jeg har fået en henvendelse fra en sognepræst. Det her Lone Bull, fantastisk menneske. Det er Lone Bull, det er hende, der har lavet sådan noget med, at hvis du bliver konfirmeret, så går du over i hendes kirke og afleverer konfirmationskjolen, og så er dem, der ikke rigtig har ro, de kommer over og henter den. Hun henvendte sig til mig, om jeg kunne tænke mig at udstille i Østbjerg Kirke. Så der er sket det, Lone Bull har ryddet alle malerierne i Østbjerg Kirke, alle de billeder, der er derinde. Fuglen op. Og der har Lone bedt mig om at komme med maskebillederne. Og det synes jeg jo et eller andet sted, det er sjovt. Fordi nu forklarer det, hvorfor jeg laver de maskebilleder. Og så ser jeg folk inde i en kirke, hvor ligesom de er... Det er noget åndeligt. Og så kunne hun godt lide de billeder. Hvor ligesom jeg prøver på at lave mennesket i mange forskellige situationer. Det er jo egentlig pussy, at hun lige nøjagtigt vælger de billeder. Så det jo, har været en stor udfordring, en spændende udfordring. Og den anden i tiende er høstgudstjeneste. Og bagefter, så skal jeg holde en lille tale under kaffen og kagen, og dem jeg kender, de får gratis kaffe og kage, det må jeg jo betale så. Men der er det, også, det er også det der med, at du har rykket tingene ud af sin vante omgivelser. Et maleri får en helt anden betydning, når... Ikke betydning. Så det ses et andet sted, hvor man normalt måske ville have forventet at se lige nok, Jesus. Lige nok. Ja. Ja, lige nok det. Lige nok. Ja. Er det, man kan vel også, som du selv siger, det handler om dem, der... ser billedet. De kan vel reelt set også godt få noget fat i noget kristent i de billeder af dine, hvis de har den indgangsvinkel. Men synes du ikke, det er sjovt, Stig, at jeg har prøvet at male lige billeder, ligesom for at skildre mennesket, og så er der en præst, der vælger dem ud. Det er der et eller andet sted, ligesom lidt. Det må man sige. Et lille klap på skulderen. Ja. Bliver det så også mulighed for at købe dine billeder her i kirken, eller er det ren udstilling? Ja, det er der. Og jeg har jo en hjemmeside, hvis man er interesseret i at følge mit arbejde, den her, så 3xW, mærkeligt nok. Det gør de alle sammen af en eller anden mærkelig grund, ikke? Ja. Punktum, og så galleri, galleri@fuglenlof.dk. Og før i tiden havde jeg rigtig, rigtig mange billeder på den, men der er ikke så mange mere. Og hvad er årsagen til det?
Det er det, der jeg vil gerne prøve at vise, at jeg arbejder nu med ligesom at finde udtrykket inde i maskebølgerne og lagemanden. Men det er jo lidt noget mærkeligt noget, men for eksempel hvis TV2 kommer med en ny plade, så skal det være TV2. Det skal lyde som TV2, og det skal være ny. Det er udviklingen inden for alle de rammer, der nu engang er. Linje 3 skal jo helst forny sig uden at forny sig, hvis vi tæller komik, ikke? Hvad hedder det, René, er det svært at sælge dine malerier inde på en hjemmeside så? Fordi et maleri skal vel oftest ses i virkeligheden? Ja, men det er begyndt at ændre sig lidt. Det er faktisk begyndt at komme en del henvendelser fra hjemmesider. Men det er jo vil jo altid være bedst at se det, fordi når du kigger på et billede på en skærm, så er det jo nogle andre farver. Det bliver nogle andre farver, hvad er det her? Det ved du, hvad er det her? Fordi det ændrer sig i hvert fald, ja. Det her noget med det her, lad ikke huske, hvad ja. Er det her. Så det bliver aldrig de samme farver, men man kan jo lige så godt en gang for alle erkende, at internettet, det er jo nok kommet for at blive. Så man er nødt til at se på en eller anden måde. Og det er jo også, du maler, så skal du male, du skal udstille, du skal lave hjemmeside, du skal have kunstforeninger. Det er jo mange, mange, mange forskellige ting, man også skal lære. Det er jo ikke, altså, for at få tingene til at fungere. Mm. Og det er også en anden ting, der er lidt pudsigt ved det. Man siger, når man maler, så går mange gange, så går folk alene og maler, så skal du holde udstilling, så er der 200 mennesker. Så skal du være på. Så går du som lille enebo i til daglig. Så det er jo, det er sådan er det også at være musiker, ikke? Altså, det er jo en sjov verden, så. Mm. Så alsidig man skal være. Ja. Vi begynder at nærme os slutningen af programmet, René, men jeg skal lige høre dig om en ting, som jeg har bemærket ved nogle af dine malerier. For eksempel det her. Der er ikke nogen signatur på. Hvorfor ikke? Jamen det er for, når der kommer en køber, så vil jeg gerne skrive. Jeg synes, at signatur vil ødelægge det billede. Hvis du skriver R efter René, så falder hele billedet jo. Det falder jo helt sammen, så. Balancen i billedet, det er jo også vigtigt. Det er vigtigt, at en balance i et billede. Og hvis du står R efter en E, så falder den side, synes jeg. Så du må finde et andet sted at skrive R efter? På bagsiden måske. Det er jo ret vigtigt, der er en signatur på. Ellers står man jo om 100 år og ikke kan finde ud af, hvem pokker kunstneren var måske. Ja. Jamen det var det, tænke over. Og du er jo ikke gift, men du har en kæreste. Er hun også inden for maleriet og det kunstneriske, eller er hun et helt andet sted i verden, og har hun forståelse for din kunst? Hun har meget stor forståelse for det, og hun er også god til at kigge på det. Hun er Anja. Søge Anja. Hun har forståelse for den kreative verden og kan spille musik. Hun har spillet noget brassband og har været med i den her strikkedyst på TV2, og når det frem som nummer kommer frem i fjerde udsendelse. Og det er så dejligt, at hun har forståelse for, fordi du kan godt sige, at hun kører på arbejde om morgenen, og jeg siger, at jeg ser på morgenen, den måske til kl. 9, og så kører jeg normalt. Og så er det lidt, kan man kalde det et arbejde. Nu er du så heldig at lave noget, du kan lide, men kan man kalde det et arbejde? Alt er vel et arbejde, uanset hvordan pokker vi vinder og drejer det. Hvis det er noget, du elsker, så gør det jo bare bedre. Men det er jo rart, at personen har en forståelse for, at det også er et arbejde. Ikke om føler, du bare drevet tiden af hele dagen, og hvorfor du ikke lige fået taget opvasken. René, tusind tak, fordi du kom ind og fortalte din historie. Og så held og lykke med dine malerier med lamaer og masker. Og så må vi se, om du om 50 år stadig maler dem, eller om du har skiftet bane. Nu må vi se. Dermed er vi nået frem til vejs ende af Welcome to My World i denne her uge. Jeg vil gerne sige tak, fordi I kiggede med, og på gensyn i næste uge.